I denne video skal vi have en kort introduktion til de forskellige komponenter, som skal monteres ved øvelse 1, den første studiedag. Allerførst har jeg pakket komponenterne ud og lagt dem på bordet her foran mig. Pakken indeholder et sæt komponenter og en printplade. Og hvis vi gennemgår komponenterne og ser på, hvad de hedder, så starter vi med de meget simple spyd, som vi har mange af. Spydene, det er kontaktpunkter, som vi skal bruge, når vi skal måle på vores opstillinger sidenhen. Spydene skal typisk sidde i kanterne af de enkelte opstillingsfelter. De næste komponenter, vi ser, det er de her gule, der har nogle meget lange ben. Det er kondensatorer. Det er de kondensatorer, der hedder C1 og C2 i vores opstilling. Den næste type kan se lidt forskellige ud. Vi kan se, at vi har nogle, der er sorte. Vi har også en lille tynd en, der er rød og sort. De er alle sammen dioder og skal sidde her. Der skal sidde en her, og endelig skal der sidde to her. Selvom dioderne ser forskellige ud, opfører de sig forholdsvis ens. Forskellen på dem er, hvor meget strøm de kan tåle, og vi skal derfor sørge for at få sat den rigtige diode på det rette sted. Men hvad der er endnu vigtigere er, at vi får vendt vores diode rigtigt. En diode er nemlig ikke symmetrisk, så der er forskel på, om den sidder sådan, eller om den sidder sådan. Heldigvis er det således, at dioden, uanset hvad type det er forsynet med en ring, som går hele vejen rundt og som tydeligt sidder i diodens ene ende. I det her tilfælde sidder dioden i den her side af komponenten. Og ringen er gengivet på printet, således vi kan se, hvis vi kigger på tegningen her, der sidder ringen i højre side, så hvis denne diode skulle sidde på denne opstilling, der skal den altså vendes, således så ringen sidder i samme side som på aftegningen på printet. De to store komponenter, som vi har, det er også kondensatorer, på samme måde som de gule, vi havde før. Men forskellen er, at de her kondensatorer er meget store, har altså nogle store værdier, og er den type, vi kalder elektrolytkondensatorer. En elektrolytkondensator adskiller sig fra de andre typer af kondensatorer ved, at den skal vende rigtigt. Den har altså også en plus- og en minusende. Kondensatorerne skal sidde på de felter, der er markeret C3 og C4 på vores print. Og ser vi efter på printet, kan vi se, at der faktisk er markeret et plus i den ene ende af komponenten. Den modsatte ende er så naturligvis minus. Når vi skal se på elektrolytkondensatoren og se på, hvilken ende der er minus, så skal vi finde det grå bånd, der er på siden af kondensatoren. Det grå bånd er i virkeligheden en lang række pile, og inde i pilene, der står der minus. Pilene peger altså mod kondensatorens minusende. I det her tilfælde er det her altså minusenden. Og skal vi montere kondensatoren her i printet på C4's plads, ja, der skal den altså vende på denne måde, så minus peger den vej, der er væk fra plustegnet, og den modsatte ende vil så være plus. Den mest komplicerede komponent, vi skal placere på vores print, er en operationsforstærker. Den lærer vi om senere i kurset. Operationsforstærkeren er sådan en lille chip med 8 ben. Vi kan se, at benene alle sammen stritter ud på den ene side af komponenten, placeret i rækker med 4 på hver side. Operationsforstærkeren skal sidde på pladsen her, hvor der står IC1, og den skal også vende korrekt. Ser vi rigtig godt efter på printet ud fra markeringen IC1, der kan vi se, at der i den ene ende ligesom er markeret sådan et lille indhak. Og ser vi på operationsforstærkerkomponenten, får vi øje på, at der er præcis det samme indhak på komponenten. Nu ved vi, hvordan den skal vende, og vi kan placere dens 8 ben i hullerne på printet.
Men lodder vi nu komponenten fast, og så kommer til at brænde den af, når vi skal bruge den, så er det et stort arbejde og et meget besværligt og risikabelt arbejde at få den ud igen. Det er derfor, når vi har med chipkomponenter at gøre, en god idé at ikke lodde dem direkte fast i printet. Man sætter dem derimod i en sokkel. Den ser sådan her ud. Soklen gør ingen elektrisk forskel. Det er udelukkende en praktisk forskel. Vi placerer soklen i printet, og så kan den bære chippen. Soklen bør nu også vendes rigtigt, og vi kan se igen, at der er en lille markering, et indhak i den ene ende. Indhakket bør sidde ud for indhakket på printet, og vi kan nu placere soklen. Nu kan vi lodde den fast, og efterfølgende kan vi så tage operationsforstærkerchippen og placere oven i soklen ved at klemme benene sammen og presse chippen fast i soklen. Den næste komponent, vi har, er en trebenet komponent. Det er den eneste trebenede komponent, vi skal montere. Komponenten er en transistor, og transistoren skal placeres på den plads, der hedder BC547. For at få vendt transistoren rigtigt, lægger vi mærke til, at der på den ene side er en flad side, hvorimod der på den anden side er en rund side. Og ser vi efter på printet, kan vi se, at der tydeligt er markeret en flad og en rund side. På den måde ved vi, på hvilken måde transistoren skal placeres. Hvis jeg lige springer hatten herover et lille øjeblik, og vi tager de her komponenter, så er der tale om simple kontakter. I virkeligheden så simple kontakter, at de bare består af tre pinde, som stikker op fra printet. Og hvor jeg så kan forbinde pindene, eller jeg kan lade være. Ser vi godt efter på pindene, kan vi se, at der er en lang ende og en kort ende. Den korte ende skal stikkes ned i printet, og den lange ende skal være fri. Og det er vigtigt, at vi vender komponenten rigtigt, da vi ellers ikke kan være sikre på, at vi opnår kontakt. Tager vi pinderækken og stikker ned i printet, der hvor der står S2, så vil den komme til at stå på denne måde, så pindene stikker ud vinkelret på printet. Vi har nu tre kontaktpunkter. Og hatten, som jeg sprang over før, bruger jeg til at oprette kontakt. Ja, hvis jeg ikke sætter hatten på, der er der naturligvis ikke kontakt mellem nogen af kontaktpunkterne. Anbringer jeg derimod hatten, således at den sidder imellem to af pindene. Det kunne for eksempel være på denne måde. Der har jeg nu oprettet kontakt imellem de to pinde. Og det svarer altså til, at jeg på en almindelig kontakt har tilsluttet kontakten. Kontakten med de tre ben skal sidde på S2's plads. Kontakten med de to ben skal sidde på S1's plads. Og det er naturligvis stadig vigtigt, at det er den lange ende, der vender opad. Når jeg afslutter arbejdet i dag, så anbefaler jeg, at I tager hatten og sætter på kontakten S1. Det er nemlig vigtigt i øvelse 4, at den kontakt sidder det rette sted. Den sidste komponenttype, vi har, er modstande. De kan se ud på lidt forskellige måder, men vi kender dem ved, at de består af en lang række farvede ringe, der er malet på en enten hvid, blå eller sort baggrund. Og modstandene har to ben, og de kan vende, ligesom vi har lyst til. Der er altså ikke nogen plus eller minus, som skal vendes rigtigt. Til gengæld er det vigtigt, at vi placerer den rigtige modstand det rette sted i printet, da modstandene har meget forskellig værdi. Når vi skal forstå, hvilken værdi en modstand har, der kan vi gøre på to forskellige måder. Enten kan du se instruktionsvideoen, der handler om multimeteret, så kan du se, hvorledes man kan måle en modstandsværdi. Vi kan også vælge at afkode de farvede ringe, der er på modstanden. Og til det formål, der kan vi blandt andet bruge det ark, der ligger i jeres værktøjskasse. En særlig instruktion til det skal I nok få af mig. Når vi skal placere komponenterne på bordet,
er det en god idé, man starter med at bukke benene. Til det formål kan vi bruge fladtangen. Og hvis vi tager fat i komponentens ene ende, kan vi bukke det ene ben. Vi bukker det andet ben i den anden ende, således at afstanden mellem de to punkter, hvor vi har bukket, svarer til afstanden imellem de to huller, der er på printet. Vi kan nu tage komponenten og placere ved at anbringe komponenten på den side, hvor det hvide tryk er, hvor vi altså kan se komponentens nummer. Vi putter benene igennem hullerne i printet og trykker komponenten så langt ned imod printets overflade som muligt. På den måde får vi den mest robuste opstilling. Vender jeg nu printet om og bøjer benene en lille smule udad, der har jeg opnået, at komponenten sidder fast og altså ikke falder ud af printet. Jeg kan nu montere flere komponenter på samme måde og løje dem, når jeg har en hel gruppe af komponenter klar. På den måde udnytter I også tiden godt som hold. Hvis I nu sætter et holdmedlem til at sortere komponenterne, et holdmedlem til at placere komponenterne, og et holdmedlem til at holde loddekolben, der bliver I meget hurtigt færdige med øvelsen.